er godt, så godt imod det. Vi kan tage masser af reklamemateriale ud til højre. Og vi kan sige, at bygget kører stærkt. Vi er cirka 10 minutter foran. De kommer om 15 minutter. Tag godt imod dem og lave en masse larm, når de kommer. Det er reklamekammer inden for Snor Danmark Gods. Tag godt imod dem, og vi kaster en masse reklamemateriale ud til højre fra bilerne og samler dem op og laver en masse larm. De kommer forbi. Og rullerne er her. Jo, de ligger så derude godt, ikke? De er vigtige. Det kan godt være, de så er ude. Men de var bare tage, de selv lukker foran, ikke også? Så kommer de. Ja. Så tager vi. Der kommer de. Ja, det var nok. Det må ikke se noget. Det var Bjarne Riese, vi holdt der kørt der. Det er